Jeg hakker. Hvad sker der? Hallo? Hallo? Kan I høre mig? Ja. Ja. Min skærm er helt frossen. Jeg kan høre lyden. Jeg kan ikke gøre noget. Det er mig bevæger du mig. Bevæger jeg mig? Ja. Min skærm er helt frossen. Okay, venter 90 grader mod højre. Hold S i bund. Hold lige S i bunden. Det var inde i en væg. Lige venter 90 grader. Jamen nu kan Bare jeg sådan her. sneak. Hvorhen? Bevæger jeg mig? Ja. Ja, du kigger Gå lige ud ud. i trophy lige nu. Fastpistolen. Hvad er der? Min skærm er helt frossen, men jeg kan ikke se en skid. Close det her! Jeg kan ikke engang komme ud med lyn. Hvad skal jeg gøre? Kæft, det er godt det der! Luk spil. Kæft, start spil! Det er sjovt.